præsentere den næste fortæller for jer. Hun hedder Cirkeline, og hun har en historie, der hedder PIS. Giv en hånd! Jeg er socialrådgiver i Københavns Kommune. Jeg prøver at være en pligtopfyldende medarbejder, en hjælpsom kollega og en nærværende rådgiver for borgerne. Jeg prøver at holde styr på retssikkerhedsloven, aktivloven, offentlighedsloven, persondataloven, serviceloven, forvaltningsloven. Jeg prøver at holde mig opdateret hver uge, når Folketinget har fået nye gode idéer. Jeg prøver at tage min telefon, når den ringer, hele tiden. Jeg prøver at huske helhedssynet, etikken, mennesket bag borgeren. Det er et okay job. Selvom stillingsopslaget godt nok lød på lige del relationsarbejde og administrative opgaver, men det har de vist glemt. Til gengæld får jeg en okay løn. Selvom jeg godt nok ikke får så meget, som de lovede mig, da jeg blev ansat. Det får jeg nok til næste års lønforhandlinger. Hvad siger du, er det nu? Hvad siger du, er der en nyansat, nyuddannet socialrådgiver mand uden erfaring, der har fået mere end mig, der har siddet her i 4 år? Nå okay. Nå okay. Okay. Nå okay. Den dag blev jeg træt af pis. Og jeg gik hjem. Jeg gik på internettet, jeg gik ind på min blog, og jeg skrev nogle ord. Nogle ufine ord. Nogle grimme ord. Nogle nederen ord. Ord. Havde jeg været en mand, var jeg måske plaffet ned gennem strøget med et maskingevær. Og så havde der stået 20 forskellige rehabiliteringsprogrammer klar til at hjælpe mig videre bagefter. Klar til at få mig tilbage i samfundet som fuldgyldigt givende menneske. Exit to normal. Men får man et lille anfald og kalder sin chef for en syg kro? Skriver man, hvad der allerede er sagt på de sidste 12 fredagsbarer? Brokker man sig over ikke at få løn som fortjent? Så får man ikke så meget som en reference på sine faglige kvalifikationer. Exit to A-kassen. Velkommen til dagpengene. Hvis man er håndværker, tager man 350 kroner for at sætte en lampe op på sin barndomskammerat. Når man er socialrådgiver, så er man alles socialrådgiver. Hvor ser boligsikring? Hvorfor har jeg kun fået 11.285 kroner i barselsdagpenge? Hvorfor skal jeg til møde i jobcentret? Skal jeg lave en underretning på min nabos børn? Gider du læse min søns handicapsag igennem? Hvad står der i den paragraf? Kan de virkelig gøre det? Kan du ikke lige læse? Kan du ikke lige skrive? Kan du ikke lige ringe? Kan du ikke lige gøre? Man er altid på arbejde. Jeg har altid hadet flinkeskolen. Jeg hader alt, hvad den står for, og alt, hvad den indebærer. Jeg foragter de små, søde, pæne piger, der sidder med deres sidestilling og nikkedukke-mentalitet. Og ikke til at sige deres mening, alt imens løngabet mellem mænd og kvinder vokser støt og roligt. Jeg har aldrig opfattet mig selv som sådan en lille goody two-shoe. Men det var jeg blevet. Det sker der. Jeg er feminist, for fanden. Jeg er ikke håndværker. Jeg er ikke en mand. Jeg har ikke brug for nosser. Jeg er en kvinde, og jeg har en vagina. Og mig og min vagina er færdige med pis. Jeg har ikke tænkt mig at lægge mig ned i en pøl af elendighed, fordi jeg ikke længere må være socialrådgiver i Københavns Kommune. Jeg kryber ikke over i et hjørne for at dø af skyld og skam over at have skrevet, hvad allerede er blevet sagt af mange munde. Jeg står ved det. Jeg mener det, jeg skrev.
hedder Cirkeline, og jeg er socialrådgiver. Fyret og blacklistet af Københavns Kommune, hermed officielt droppet ud af Flinkeskolen.